dyr, der stiller sig faktisk sammen, så det kan vi holde billederne på det her, fordi her der faldt ydermuren altså sammen på Børsen, og vi ser folk løbe derover til. Vi følger lige med i det her, og at Anton fotograf bare kom med her mod venstre, så prøver vi at se, hvor tæt vi kan komme på. Vi går altså også lige ind under her. Vi ser en røgsky, som nu også går op af det her. Det var altså det, der ikke skulle ske. Det var Børsens mure, blandt andet en stor del af gavlen, en del af sidemurene her, som altså er styrtet sammen. Stilladset har lagt sig med ind. Vi hørte det, mens vi stod og talte for et øjeblik siden, og nu kan vi altså se resultatet af de her ydermure. De er altså brast sammen. Jeg tænker, at vi bliver ved med lige at vise, hvad der er sket her, så må nogen sige til os, hvis vi skal flytte os. Vi skal nok holde os på behørig afstand, men som man kan se, så har vi altså nu en stor kasse af metal. Det er det gamle stilas, som har lagt sig ned over Børsen, og man har altså ikke nået at kunne få de her tårne af skibskontainere til at stabilisere, som de skulle. Nu bliver vi lige vist væk, så det gør vi selvfølgelig. Det gør vi. Vi går væk fra, fordi det bliver vi bedt om nu. Det her, det var absolut det, som ikke skulle ske, men altså virkelig en ny udvikling og noget, som gør det, må man sige, noget sværere at reetablere Børsen her. Jens.